Et lyntips til adressesøgning, matrikelnummer med mere. Hvis man googler DAVA, kommer ind på dataforsyningen, ind på deres API herinde, så har de noget, der hedder autocomplete. Og hvis man trykker videre ind på det, så kan man se her, der ligger der sådan en API-kald, som man kan lave, som er med wildcards. Så hvis vi trykker den ind her, så siger vi, at vi vil gerne finde noget om en adresse her. Så tager man den, og så får man sådan en struktur her. Det er lidt overvældende det her. Så det jeg godt kan lide at gøre, det er, hvis man går herind, så kan man se, at de har sådan nogle svarstrukturer her. Og der kan man se nede på siden her, der er der en, der hedder strukturflade. Så man går ind, og så tilføjer man et spørgsmålstegn, eller er det og? Vi prøver sådan der. Det er et og. Så tilføjer du et og her, og så får du den flade. Så har du alt det information, der ligger på den, og hvis man scroller ned over det, så kan du se, der ligger Vestjylland, Midtjylland, Nordjylland, er den brofast, hvad for en ret der ligger der, men der er sådan alt muligt forskelligt. Det der egentlig er interessant, hvis du spørger mig, det er, at der ligger matrikelnummer, der ligger ejerlav, det er tit noget lidt træls, der skal sidde og finde. Så ligger der faktisk en anden sjov en også, der ligger noget højde her, som man også kan tage ud. Så det er egentlig bare frit tilgængeligt det her. Hvis man så tager det skridtet videre, så hvis man søger på DAVA, og man går ind på GitHub, jeg skal nok smide det her link, så har jeg lavet en lille skriv her i mit eget Forgotten, hvor jeg har implementeret det i Blazor, også med svar og det hele. Så måden det virker på, det er, at de har givet os en fin autocomplete funktion, dataforsyningen, og den kan man så bygge lidt videre på. Så hvis vi så skriver her, ligesom før, Silkeborg, Vej, 88, så kan vi se, det er Herning, og så kan vi vælge, om vi vil have den blanke, eller om vi vil have den med stuen. Vi tager den med stuen, og så kan I se hernede, når jeg trykker på den her knap, så opdaterer den det her tekststykke, hvor jeg så siger, at den ligger på denne her adresse i Midtjylland, Holbjerg, Ejerlav, matrikelnummer, det er en byzone, den ligger i 51,8 meter, og koordinaterne til adressen af det her. Så på den her måde, der har du en ret fræk måde at hive information og autocomplete på danske adresser. Men jeg synes også, at den anden her, den kan et eller andet, fordi det er tit sådan, når man sidder og leder lidt efter de her ting, og så vil jeg egentlig hellere bare kigge ind i en liste. Og man kan jo bare genbruge det. Det eneste, man skifter ud, det er det derinde. Så vi kan jo tage en ny adresse og sige, hvis vi nu bare tager Odinsgade her, så vil I se, når jeg søger på Odinsgade, så giver den mig alt, der matcher det. Så det her, det er faktisk bare en wildcard søgefunktion. Og hvis man så tilføjer et nummer, jamen så bliver den jo så lidt mindre svaret, og hvis man nu tilføjer en by, som man for eksempel skriver Herning, så bliver den endnu mindre. Så det er en ret smart måde, hvis du spørger mig.